Siri fungerer som bekendt ikke på den danske Apple TV endnu, men man kan faktisk som dansker godt bruge det, hvis man bare er forberedt på at tale engelsk. Og for at vise lidt om, hvad man kan bruge det, hvis man vil det, eller bare hvad man kan se frem til, så har vi aktiveret det og lavet en lille video. Det man gør, hvis man selv bruger det, er, at man hopper ned her i sin indstillingsmenu. Vores boks er på engelsk lige nu. Så springer vi lige tilbage. Går man her ind i sine konti, ind i iTunes og App Store, og hernede vælger man lokation til United States. Derfor bliver man spurgt, om man vil aktivere Siri, og siger man selvfølgelig ja til. Og så har man simpelthen Siri, som amerikanerne har det. Det fungerer ved, at man bruger den her knap på fjernbetjeningen. Det er en stemmeknap. Hvis man trykker en enkelt gang, så får man sådan en her lille guide frem til, hvad Siri kan bruges til. Den scroller så igennem forskellige forslag. Når man vil bruge det, så holder man knappen nede, taler og slipper den lige så snart man er færdig. Og man kan for eksempel bruge Siri til at søge efter film og tv-serier. Det kunne fungere sådan her. New movies. Hvor man præsenterer forskellige nye film og kan scrolle igennem dem på den her måde. Det går rigtig hurtigt og fungerer godt. Man kan også filtrere på andre måder. For eksempel sige Disney movies, hvorefter man får filmen produceret af Disney. Man kan sige Show me comedy movies, komedier. På samme måde kan man filtrere efter alle mulige genrer. Man kan efter skuespillere, efter hvem der har produceret filmen, hvornår de er fra, for eksempel film fra 80'erne, 90'erne osv. Man kan også sige sådan her, Movies with Christian Bale, hvor man præsenterer hans film. Hvis man vil filtrere yderligere, kan man bede den om Only the Good Ones, hvor den så filtrerer efter de film, som har fået gode anmeldelser. Hvis vi springer videre ind og prøver at vælge for eksempel Batman Begins, så kommer man ind på en ny skærm, hvor man kan se, at den her film er simpelthen tilgængelig på Netflix og iTunes. De danske tjenester virker sjovt nok ikke med den her funktion endnu. Det skal de nok komme til, og det er nogle af de mekanismer, der ligger nede under Siri, som får Siri til at fungere. Og man kan forestille sig, at udover at Siri måske ikke forstår dansk lige så godt som amerikansk, så er det nogle af de her mekanismer, der skal sættes i spil, før Apple åbner for den. Og det giver mening, for ellers så er det begrænset, hvad man kan. Man kan se, at fordi den findes på 2 steder, så Apple TV-boksen, den vælger automatisk et sted, hvor man kan se filmen uden at betale yderligere. Nu har vi abonnement på Netflix, og vi logger ind på Netflix på boksen, og det ved den, så man kan simpelthen afspille den på Netflix, og det foreslår den, fordi det ikke koster yderligere. Hvis man gerne vil se den på Netflix eller iTunes, kan man også det. Men lad os sige, at vi vil se den på Netflix, så går vi bare herned og trykker play. Og så åbner boksen automatisk appen og starter afspilningen. Der er ikke yderligere klik involveret. Så det loader lige som Netflix nu gør. Og så filmen i gang. Prøv at hoppe ud igen. Man kan også blive endnu mere specifik, hvis man for eksempel vil søge efter en tv-serie, kan man bede om specifik afsnit. For eksempel sådan her. Find X-Files Episode 4, Season 4 on Netflix. Så hopper den direkte til den her skærm, som vi så før, hvor den så præsenterer det på en lidt anden måde, hvor man kan læse en lille beskrivelse af, hvad den her episode handler om. Og hvis man vil afspille den, jamen så hopper man bare ind. Det har vi oplevet et par gange før, efter vi skiftede den til amerikansk sprog. Præcis hvorfor det sker, det er sjovt. Lad os prøve at afspille igen, fordi Siri kan også bruges inde i afspilningen. Her ser vi afsnit X-Files, det vi valgte lige før, og så kan man sige, for eksempel hvis man ikke hørte, hvad en skuespiller sagde, så kan man sige, what did he say? Og så springer den 10 sekunder tilbage. Og hvis undertekster ikke var aktiveret, så vil den aktivere underteksterne. Man kan også springe til begyndelsen, man kan springe 10 minutter tilbage, springe 10 minutter frem, jump back 10 minutes. Springer den tilbage, og skal lige lukke videoen igen. Can you take that
Så på den måde kan man også bruge det under afspilning. Når man bruger det under afspilning, så sænker lyden sig på tv'et, sådan så fjernbetjeningen bedre kan høre, hvad man siger. Men fjernbetjeningen har faktisk to mikrofoner. Den har en her foran, det er den, der lytter til, hvad man siger. Den har en bagpå, og den her, den annullerer simpelthen baggrundsstøj. Og selvom man sidder og ser et afsnit af X-Files, så kan man rent faktisk holde fjernbetjeningen ret langt væk i strækt arm, og den hører stadig, hvad man siger. Man behøver ikke sidde med den helt op ved munden og råbe ind i den, og det fungerer overraskende godt. Man kan også bruge Siri til andre ting, for eksempel til at åbne de forskellige apps, man har installeret. Hvis vi står her, hvis vi efterhånden har 100 apps, og vi ikke kan huske, hvor de ligger. Man kan selvfølgelig flytte rundt på dem, som man vil, men lad os sige, at vi vil ind i Netflix, så kan man bare holde inde knappen og sige Netflix. Åbner Netflix og fortsætter der, hvor vi var sidst. DRTV. Hvis man udtaler det på amerikansk, så kan man også komme til DRTV. HBO Nordic. Plex. Misforstå den. Open Plex. Kommer vi ind i vores Plex-app. Viaplay. Og på den måde kan man simpelthen springe imellem apps. Og det uanset om det er video-apps eller spil. Man kan også åbne sine spil på den måde. Man kan hoppe ind i YouTube. Det som man ikke kan endnu, det er at de apps, for eksempel YouTube, som er appen reelt fra den gamle boks, som er porteret over til den nye. Den er ret langsom, ikke super god. Jeg håber, der kommer en opdatering. Men hvis man står herinde i YouTube, og man gerne vil søge efter et eller andet, får man præsenteret det her forholdsvis dårlige tastatur med en lang række tal, hvor før i tiden var det sådan en firkant, der var lidt lettere at navigere. Men her kan man ikke bruge Siri. Den reagerer simpelthen ikke, hvis man siger et eller andet. Find a music video. Så får man den her menu frem i bunden. Så den kan ikke søge ind i apps nu. Den integrerer forskellige apps i den her overordnede søgefunktion, men hvis man står inde i selve appen og vil lave en søgning, så kan den ikke det endnu. Det var en gennemgang af, hvad Siri kan, hvis man skifter til engelsk. Den kan nogle yderligere ting, små ting, vise vejret, vise hvem der har vundet en eller anden liga i amerikansk fodbold. Men alle de ting fungerer heller ikke på dansk endnu, selvfølgelig. De fungerer heller ikke med de danske ligaer. Så det er sådan nogle små ekstra ting. Hvis man virkelig vil udforske Siri, så trykker man en gang, og så kan man sidde og vente på, hvad den cykler igennem her. Men de mest essentielle ting er dem, vi er gået igennem her. Og det fungerer hurtigt, det fungerer væsentligt bedre end alle de andre stemmestyringsfunktioner, som vi har prøvet på andre bokse. Og du kan sagtens se, at man kunne bruge det her, når det engang kommer på dansk. Så vi krydser fingre for, at det snart sker. Du kan selvfølgelig læse meget mere om Apple TV i vores anmeldelse, hvor vi også kigger på nærmere på de danske apps, AirPlay, App Store osv. Tak for denne gang.